Hvem griner sjovest og mest på landsholdet? Jeg tror, Lars Christiansen griner mest på landsholdet, men det er nok også mest af ham selv. Han synes, han er en rigtig sjov fyr. Og hvem griner sjovest? Det har jeg ikke engang lagt mærke til. Jeg ved ikke, om der griner sjovest. Hvad gør I, når I under kamp lige pludselig skal på toilettet? Jeg vil sige, medmindre du har meget dårlig mave, så tror jeg ikke, at det er så tit, det sker. Altså folk, de sørger for at få tisset af, og hvad det nu er, der skal. Inden opvarmning, og så lige en kampstart, så kommer man lige på toilettet igen. Så det sker sjældent. Og hvad så, hvis man har taget harpiks på fingrene? Jamen, jeg tror folk, de er ved at være så rutineret, så de venter med at tage harpiks på til efterfølgende. Nu hvor Thomas Mogensen er skadet, får han så ikke en VM-medalje? Det håber jeg da i hvert fald, han gør. Ligesom jeg håber på, at vi andre gør det. Hvem synes du er pænest på damelandsholdet? Den pæneste på damelandsholdet? Jeg ligger bare op af den generelle mening at sige Camilla Christensen. Hvad er Hans Lindbergs livret? Åh, ja. Det må være en god bøf og sådan noget banæsovs til. Hvem skyder hårdest på landsholdet? Jeg skyder hårdest på landsholdet. Jeg tror, det er en Lasse Bosen. Ja. Snakker I meget med spillerne fra damelandsholdet? Kan vi kun svare for mig selv, og nej. Hvad laver I under VM, når I ikke spiller landskamp? Så laver vi mange forskellige ting. For eksempel i går havde vi en fridag, hvor vi tog ud og hyggede os lidt med holdet. Ellers så ser vi mange film, læser mange bøger, spiller spil. Der er ikke så meget hemmeligt i det. Da du spillede i Smørum, boede du der også i Smørum? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg spillede en enkelt sæson i Smørum som junior, men jeg boede ikke i Smørum. Hvilken plads regner du med, I får til VM? Jeg drømmer om at blive nummer 1, ikke? Det vil være dumt andet, men ellers så synes jeg, at vi skal have fokus på, at vi skal spille semifinalen i morgen, og så må vi se, hvad der sker efter den kamp.